Mathilde Pedersen og Biko, 48,83 er tiden. Og startsignal til Mia Marie Kruse Larsen, start nummer 39, hun kommer her med Øltangs Kalista. Med på banen, der skal vi have start nummer 40, Dennis Steffenauer, 41 Lars Birkedal og 42 Janne Keller. En fejlfri anden fase i 30,39 til Mia Marie Kruse Larsen, og det er nok til en foreløbig tredjeplads.